Okay, så eftersom vi nåede en maksimum tid på det andet, så laver vi lige nummer 2 her, og det bliver bare som fortsættelse, vi laver den ikke om. Yes, det var sådan set det eneste af vores klip, vi manglede det der. Det er nemlig, han vælter. Men så her til sidst, så kan vi så se, at der er slow motion af at han blinker. Og det er sådan ligesom, som om, at det går op for ham, at nu har han sådan dræbt den her længe ventede fjende. Så ja, så nu er han død. Så nu er han sådan lettet på den måde, fordi han ramte. Altså, han har virkelig opnået sit mål, og det betyder også en del for ham. Ja, og det der blik, det ser vi jo så i en ultranær. Yes, og så skal vi også lige huske at snakke om lyden. Nemlig at der er underlægningsmusik. Og det er der sådan, altså det er der ikke i starten, og heller ikke der, hvor han har skudt ham, men eller ikke der, hvor han sådan skyder ham, men sådan imellem det, så er der for ligesom at lede op til, at det her bliver spændende, og nu er det det afgørende. Yes. Så de har lagt den her asynkrone lyd på, for at gøre det mere sådan, det er jo også et fremdriftselement. Og så både i starten, hvor det er, vi ligesom skal orientere, så har vi den her real lyd, også derefter han har skudt, og det betyder jo også, at vi får en mere fornemmelse af, hvad der foregår på stedet. Fordi nu er vi lidt frem til det point of no return, som vi ligesom også taler om. Og eftersom... Ja, og så var der også lige den her lyd lige her til sidst, hvor han nemlig blinker, og det er meget sådan en lyd, hvor det lyder som om, altså musikken den runder ligesom af her til sidst, og som om at alle hans byrder, de bliver bare taget af skuldrene, sådan en rigtig sådan lettelse. Lettelsesuk. Yes. Og vi nævner også på et tidspunkt, at vi synes, det er point of no return, og det siger vi, fordi der er masser af ledende elementer, der sker i det her. Det leder op til, at der sker noget spændende. Der er masser af fremdriftselementer. Og så scenen, den har så også en afgørende betydning for resten af filmen. Altså det er det her vendepunkt, der gør, at det ligesom ændrer hele setupet i filmen. Yes. Ja, og så har vi så fortolket det her til at være en kritisk krigsfilm. Og det har vi sådan gjort, fordi at der er meget fokus på individet frem for sådan, at han er en held. Det er mere, altså det er sådan ham, der er i fokus, og ja, det er ham, der er individet, der skal gøre det her, træffe de beslutninger. Og så har vi jo også hørt om det her, at altså kritisk krigsfilm, de er meget karakteriseret af, at der er den her gruppe, og der er det her bestemte sammenhold mellem soldaterne. Og det er jo også det, vi oplever, når han siger sin vens navn. Altså han siger det her, do it for Biggles, midt i filmen. Det er jo ligesom det her, soldaterne de kæmper for hinandens side, de kæmper også for landet, men især også for hinandens overlevelse og hinandens velvære. Og så synes vi også, at der er mange, altså der er meget identifikation. Vi kan se mange elementer, der gør, at vi får det sådan som subjektiv lyd, subjektiv kamera, som point of view osv. Ja, og så er den også apolitisk. Ja, der bliver ikke sådan, den stiller ikke rigtig nogen spørgsmål ved, om det er korrekt, eller om det er forkert. Det er mere bare sådan, at der er fokus på individet. Og så igen de her moralfilosofiske spørgsmål, de spiller også en stor rolle, og det kan vi blandt andet se, hvor det er, at han har den her samtale med de andre soldater. Skal han, eller skal han ikke skyde? Det er jo altså helt sikkert en ting, som han gerne vil opnå selv. Han har jo længe ventet den her fjende, han vil gerne dræbe ham. De er jo ligesom de to modstandspartnere, der er i filmen. Men de andre vil jo også rigtig gerne overleve, så de siger jo også, at styrkerne de er her om 20 minutter, men han er jo ikke klar på at vente i 20 minutter. Så det stiller også meget spørgsmål, og så er det så også op til os som seere at beslutte, hvad der er den rigtige beslutning. Og som oftest vælger vi jo så også den samme som vores hovedperson, men der er de her moralfilosofiske spørgsmål. Filmen synes vi også er meget autentisk i forhold til, hvad vi ved omkring krigsfilm. Altså, vi ser miljøet, og det har man blandt andet også set her på fjernsyn, og man kan se, hvordan det ser ud omkring krigen, og vi ser ham som person, og der bliver lagt vægt på forskellige ting. Og hvis man bare lige skal tage det helt lavpraktisk, så krigsfilm, vi kan jo se, det er en krigsfilm, fordi at de har militærskyts. De har jo uniformerne. Ja, det er altid, ja, og så, ja, de har våben, de bruger våben til at skyde på hinanden. Altså deres militære vogne, tanks og så videre. Og så kan vi se også, at det er to kæmpende parter. Altså der er jo
modstanderen, og så det kæmpende hold, som vi holder med. Ja, det var så vores lange analyse af det her udklip af American Sniper.